Good morning, my internet family. Jeg har lige siddet, og nusset lidt omkring min computer her. Nu står den lige og laver noget Windows Update shit. Og nu skal jeg have noget breakfast. Fordi vi skal i dag, skal vi op og høre et foredrag med Rufus Gifford, som er den amerikanske ambassadør i Danmark. Og han kommer over på universitetet. Og Anita og jeg har booket to billetter, fordi vi gerne vil over høre, sådan, hvad Amerikas holdning er til alt det her med Krim, at Krimhalvøen bliver overtaget af Rusland og dansk-amerikanske relations og sådan noget der. Der er virkelig mange fede ting, han kommer til at snakke om. Så det er helt vildt spændt på. Desværre bliver jeg så meget nødt til lige at gå i midten af pædagogik-teamen, men altså sådan noget, det er jo, når han kommer, så kan man ikke lige gøre noget ved det. Og hvis der er nogen af jer, der er tvivl om, hvem han er, så er det, det er ham, Silverfoxen, der har været inde i Godaften Danmark flere gange. Det er ham, der er homoseksuel, hvis det giver nogen mening for jer. Han er fucking cool. Ham, prøv at tjekke det ud, prøv at skrive Rufus Gifford, så kan I prøve at se, hvem det er. Inde på The YouTubes eller et eller andet. Og det er ligesom i går, det her. Breakfast? Det er ikke breakfast for champions, men det er fandme tæt på. Da jeg købte det her tastatur her, var det egentlig meningen, at det skulle have været til stadsofar derinde, så jeg kun skulle bruge det her lille tastatur. Men jeg ved ikke, hvad der skete. Der skete et eller andet med, at jeg ikke fik købt sådan en receiver eller sådan noget, så det virkede ikke ordentligt. Men nu har jeg faktisk, eller Hanina og jeg har faktisk kun brugt tastaturet til Apple TV'et. Og det er genialt, ikke at skal sidde med den der lille mimimi. Men man bare lige skrive det ind, man gerne vil finde, og så kan man bare finde det derovre. Det eneste, de mangler nu, det er bare, de mangler virkelig meget. Det er en browser, som man kan søge. Det vil være fucking fedt. Og der er kommet tre sæsoner af Friends ind på Netflix, og så Jennifer Aniston. Åh, hun er så fucking lækker! Der er lige kommet post igen nu. Og jeg aner, jeg har sagt ingen idé om, hvad det her er for noget. Nu må jeg lige prøve at se, om jeg kan tjekke det ud. Jeg tror, det er Hong Kong. Ping pong, ping pong. Hvad er det her? Hvad fanden er det? Det er en SD-kort læser. Ah, very nice. Ah, very nice. Det er sugekopper. Så når vi er ude at køre bil med vloggingkamera, så kan man skrue den på her. Very nice. Hong Kong, thank you very much. Nu er klokken 00:30. Og jeg har siddet tiden i klokken 9 i morges og set Friends-episoder, og det er... det er total nostalgi og hyggeligt. Jeg står lige og får mig en på robotsmad, inden jeg skal ud af døren. Jeg pisser bare ned lige nu. Det er lidt nederen. Ej, det er heldigvis stillet af nu faktisk. Men det regner stadig. Ja. Vi skal op og høre et foredrag, som jeg sagde tidligere. Og deroppe, der skal vi høre Rufus Gifford snakke om alle mulige ting. Og så skal vi i aften skal jeg ud og se det nye Game of Thrones ude ved Martin. Der skal vi ud og spise aftensmad og hygge os. Og så skal vi se den nye episode. Jeg har ikke set den endnu. Jeg fatter slet ikke, at jeg kunne holde mig. Så nu glæder jeg mig helt vildt til det. Okay, jeg ved ikke lige, hvor fanden det her Rufus-kursus er henne. Vi vender lige på, at Nina kommer ud og henter mig. Rufus. Hvad er det igen? Rufus. So many exciting things. You have also been working as a political consultant in California. From 2004 to 2008. Today, thank you on behalf of Pierre and EPMU, and on behalf of all of us, and thank you very much for visiting us, and thank you very much for taking your time. I think everybody has appreciated it, very enlightening presentation. Oh, thank you. And thank you to Pierre for coming to this event, and if you go up on the door to the right, there'll be coffee, so yeah. Hun er lige ved at vise mig, hvor det er, hun sidder og læser hende. Study time. Og nu går vi ind i... Prøv at høre, hvor stille der er herinde nu. Der er så store skærme, man kan sætte sine ting til. Okay. Det ved jeg ikke, har jeg også det for lærer.
Hvad er det? Det er sådan en skærm om dagen. Jo. Man sidder i gruppearbejde, og så sætter sig PowerPoint til det eller et eller andet. Fuck, det er smart. Det er sgu da mega smart. Hvad er det med? I får alle de der små mennesker, de får lige en lavpraksis tur af Aarhus Gymnasium. Der står de flotteste biler overfor. Jeg har ikke meget beboere. Nej. Resten, det er jo kloge folk, der sidder og skriver PhD og sådan. Nu skal I høre. Vi har lige været op og høre den amerikanske ambassadør i Danmark. Nej. Jo. Jo, den amerikanske ambassadør i Danmark fortæller om... Rufus! Rufus! Han hedder Rufus Giffen! Nej, jeg har sagt tre gange, tror jeg. Okay. Ind til blog. Nej, nu skal I høre. Det var skidespændende, men hold nu kæft. Det var bare America. Det var America! Han har jo fremtoning, som kun amerikanske præsidenter har. Ja, altså sådan, og det sælger, det virker. Og tale, og med hænderne. Og, og du ved, han har det der god man face. Ja. Og så har han, så han silver fox her. Også, det var han var flot. Oh. Han var fandme en flot mand. Og jeg spurgte, hvordan at USA de forholder sig til skandalen med NSA og PRISM-programmet, og hvordan de forholder sig til Edward Snowden. Jeg forstod faktisk ikke alt, du sagde, men jeg vidste, at du sagde NSA, Edward Snowden, så vidste jeg jo på vej hen. Ja, nå, forstod du ikke? Jeg ved ikke, hvad det der. Hvad sagde du, det program hed? PRISM. Det har jeg aldrig hørt om. Nå. Så på den måde forstod jeg det ikke. Nå, men jeg vidste godt, hvad du snakkede. Nej, men så han begynder så, han snakker sådan noget. Og så siger han så efter, at han har stået sådan, at du har virkelig kørt sådan en stat, embedsmands bullshit af, så siger han så, okay, and now I'll answer the question. Sådan lidt for, det føltes lidt for mig som om, at det var sådan lidt for at forvirre mig. Altså for ligesom at tale mig lidt væk fra det. Men så begynder han at svare på det, men så stiller jeg et ekstra spørgsmål. Og så når han svarer lidt på det, og så stiller jeg et tredje spørgsmål. Og så på et tidspunkt, så helt over fra væggen over, der er lige pludselig, der er der bare lige sådan en guy, han gør bare sådan her. Så da vi går ud derindefra, så er det en PET-agent, som sad og holdt øje med mig, fordi jeg blev ved med at afbryde ham. Åh, nu får jeg indrejseforbud i USA nu. Det er sådan, det bliver. Der er ikke noget at gøre. Sådan vil godt komme ind i Kina. Ja. Ja, omkring det med overvågning og sådan. Han havde en god pointe. Altså, han pointe omkring det der med, at... Han sagde, ja, hvis man som menneske mener, at det her er et problem, så skal man tage debatten op. Mm-hmm. Fordi det er en ting, og det er en ting, som det er en ting, som sker, undskyld afbryder, men det er en ting, som sker i Danmark, i Tyskland, i Portugal, i Spanien, i Frankrig. Alle steder er der overvågning af vores data, vores telefonsamtaler, alting. Og hans argument var, hvis USA stopper med at gøre det, så fortsætter Rusland jo bare, / Kina, / Frankrig, / alle andre med at gøre det. Så det er sådan, det er sådan pest eller kolera, ikke? Ja, han sagde lidt, han synes ikke, USA var de onde i det her. De har jo så måske bare været heldige at blive bustet, eller uheldige hedder det. Ja, de er så bare de første, der er blevet bustet, ikke? Ja. Altså, ja, det var tjenestemands hygge. Og så som du sagde, du lavede jo selv ordet Edward Snowden, eller navnet. Ja. Det forholdt han sig ikke rigtig. Han forholdt sig overhovedet ikke til Edward Snowden. Den talte han bare udenom. Det var fantastisk. Det var awesome. Oh. Nå, Team Family, jeg skal ud til Martin nu. Vi skal ud til Game of Thrones og have god mad. Han har købt ind til Mega Burgers og alt muligt ting, så det glæder jeg mig mega meget til. Jeg skal også ud og give min bærbar, min lille baby. MacBook'en skal have en anden ejer nu. Emotional. Lige inden jeg tog afsted her over til Martin, så jeg inde på Facebook, at Markus og Jesper fucking har pledged inde på Patreon. Glæder jeg sygt meget til næste uge. Der laver vi Google Hangouts, så sidder vi alle sammen og chiller. Alle, der har donatet 5 og derover, kommer med ind i Google Hangout, så sidder vi fucking bare og hygger. Så sidder vi lige en time sted og snakker lort og alt muligt. Lige der 30 bussen, der begynder det bare mega lejen. Så får jeg bare sådan en ordentlig drøn bare fuff ind i mit hoved, og mine bukser er bare gennemblødt nu. Men nu er jeg snart nede ved Martin. Herude i Tilst. Det dufter. Nå, Team Family, jeg nåede slet ikke at filme ude ved Martin, fordi vi bare sad og hyggesnakket og så Game of Thrones. Men sindssygt første episode, altså hold nu kæft. Vigtig, vigtig, vigtig. Men nu vil jeg bounce hjem og edit the vlog. Og så ses vi bare i morgen. Kan I have det super fedt, og velkommen til alle de nye subscribers.